op med The Voice. Med Lars Sandstrøm, Ditte Harpe og Mads Brynum. Denise Klarskov, pornoskuespillerinde og producent af filmen også. Godmorgen, Denise. Rigtig hjertelig velkommen. Godmorgen og tak. Kan du ligesom verificere den der med, at man kan holde sig i god fysisk form simpelthen ved sex? Det er det eneste, jeg laver, skulle jeg til at sige. Så du går ikke ned og træner for lige... Nej, absolut ikke. Yoga og sådan noget, det... Om sommeren en gang imellem sker der lidt pilates og sådan, men altså har jeg en stor grund, og jeg laver en masse havearbejde og sådan noget, og det er faktisk det der. det er det. Havearbejde. Hvordan kommer man i gang med at lave pornofilm? Jeg har jo prøvet at strippe lidt, og jeg lavede sådan lidt forskelligt, fra jeg var 16, du ved. Jeg lavede sådan noget med solskin for at se og høre, og sådan noget siden i pige, halløj, og... Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det var virkelig kedeligt, altså. Så jeg tænkte, jeg må smide noget mere og sprede noget mere, og det er jo... Du er ambitiøs. Ambitiøs siden IP, så bliver for mig, der var det bare om at få lov at opleve noget og gøre noget sært og være lidt anderledes, og ikke være ligesom alle de andre. Du har her i weekenden både været nomineret til årets artist og til årets DJ. Hvad ser du dig selv mest som? Fordi nu laver du jo også musik selv. Du spiller det jo ikke kun. Ja, altså, jeg er DJ. Det der, jeg kommer fra. Jeg kommer fra klubberne og kommer op igennem der og begynder at lave musik. Det er bare en... Ja, det er bare en ny måde at prøve at ytre sig på og en sjov måde at prøve at lære musik på. Så det må helt klart være, at jeg er DJ. Vi står foran endnu et Danmarks mesterskab i luftgitar, og vi har Jonas på besøg. Godmorgen, Jonas. Godmorgen. Og ambassadøren for DM i luftgitar i år, nemlig Barbara Sattler. Godmorgen, Barbara, og velkommen til begge to. Hvis nu man er til sådan en rockkoncert, så står der jo nogle gange nogen, der spiller guitar på scenen, faktisk ret tit, vil jeg sige. Og så står der folk nede blandt publikum og spiller luftgitar i stor stil. Regner I med til DM i luftgitar, at det bliver omvendt? Altså folk står med luftgitar, og så har folk taget deres egne guitar med og lige står over. Men hvad går konkurrencen helt enkelt ud på? Det går ud på, at man er et par stykker, der stilles op på en scene med sin luftgitar, og så giver man den bare gas, og så ser man på, hvem er fedest, hvem har mest attitude på scenen, og hvem kan de vildeste tricks med den her guitar. Lars, fyr du lige op for noget heavy metal? Må prøve at se. Er I klar? Så virkelig, Jonas giver den gas. Nu er han ved at smadre sin guitar, virkelig som om... Ja. Tusind tak, Jonas. Jeg vil sige, jeg føler mig meget inspireret. Hvordan var følelsen? Det var godt. Jeg fortalte jo historien om, da jeg på Mallorca sagde, at jeg var Kasper Christensen, fordi at jeg ligesom blev forvekslet med ham, specielt lige i den periode med tandbørsten, hvor han lavede det med kameraerne og kiggede frem og tilbage på dem. Det kan du sikkert godt huske, Jimmy. Og ja, der var så simpelthen nogen, der troede, at jeg var ham. Geo er hos os. Du plejer da ikke at have så meget skæg, synes jeg, som du har i dag. Nej, men det er sådan lidt... det er faktisk det længste, jeg nogensinde har haft. Ja, det er til en rolle, jeg skal spille i noget tv noget her. Nå, vi spændende. Begynder på til juli, så det skal bare fyres af indtil da. Og hvor længe skal du... altså ind til sommer, skal du bare lade det gro? Til med juni, ja. Hvad siger din kone? Hun, det går ikke så godt for os seksuelt pt. vil jeg sige. Det er det egentlig aldrig gjort. Med i studiet her har vi altså manden, den ene af dem, bag jetfesterne, Mads Holger. Hvad er konceptet og ideen bag de her jetfester? For at starte med de første spørgsmål, så er konceptet sådan set meget enkelt, at vi fester 150 mennesker ombord på vores eget fly. Ja. Og så flyver vi ellers rundt omkring i verden. Men et sted ad gangen, ikke? Et sted ad gangen, ja. Har første gang lejet i Operahuset i Stockholm, anden gang havde vi en ø i Bosporusstrædet. Og nu denne tredje gang kommer det til at ske bare ud. Ja. Nu siger du fester. Vi andre, som flyver, må jo ikke engang have vores mobiltelefon tændt, og vi skal blive i sædet med sikkerhedsbæltet fastlåst under hele flyvningen. Hvordan gør man det? Nej, altså der er styr på sikkerheden, sådan at forstå, og selvfølgelig så sidder folk ned og er fastspændt under start og landing, og har ligeledes deres mobiltelefoner slukket. Men når det så er sagt, så spiller vi jo musik og drikker champagne og har i det hele taget liv og glade dage deroppe i luften.